Vi kan se ud fra dette skema, at når en syre er stærk, vil basen være svag. Altså når man har fat på et stof, og man har den både i basen og i syren, vil den ene være stærk, hvor den anden vil være svag, og dette kaldes, at det er et korresponderende syre-basepar. Man kan også se ud fra ligevægtsprincipperne, at en syre er stærk eller svag, ved hvor langt væk den ligger fra 1. Altså hvis den ligger i 10 i minus 4, så ligger den på grænsen mellem stærk og svag. Og hvis den ligger i 10 minus 12, er den yderst svag. Det samme gælder for basen, at hvis den ligger i 1m, så er den stærk. Hvis den ligger i minus 10 minus 4, ligger den på grænsen mellem svag og stærk. Og hvis den ligger i 10 minus 12, er den yderst svag. Og man kan se, at når en base ligger i 10 minus 12, og syren ligger i 1, så er det et korresponderende syre-basepar. Man kan finde ud af, hvor stærk en syre og en base er ved ligevægtsligningen, som for syren er, at styrkekonstanten er lig med basen gange H3O divideret med syren for en reaktion. Hvor hvis vi regner ud, og styrkekonstanten er lav, er syren svag, og det tager lang tid, før den indstiller sig til ligevægt, og ligevægten kommer til at ligge langt mod venstre. Ved en stærk syre er syrekonstanten af stor værdi, og ligevægten ligger langt mod højre. Det er nogenlunde det samme princip for basen. Den hedder styrkekonstanten for basen er lige med syre gange OH minus divideret med basen for en reaktion. Det gælder for basen så, at ved en lav styrkekonstant er ligevægten langt mod venstre og er svag, og ved høj styrkekonstant ligger den ligevægten langt mod højre, og basen er stærk. Hvis vi så kigger ned på det andet billede, kan vi se, at pH er som funktion af NaOH i milliliter. Og vi kan se, at etansyren, som er den gule her, har halv ekvivalenspunktet på 4,5 og ekvivalenspunktet på 9. Ved at vi har fundet halv ekvivalenspunktet, kan vi se, at pH-værdien lige her er det samme som styrkeeksponenten, værdien for syren. Det samme gælder for saltsyren, som har halv ekvivalenspunktet på 2,5, det vil pH, hvilket vil sige, at den styrkeeksponent for syren er 2,5. Og dens pH, eller dens ekvivalenspunkt er på 6 pH. Og grunden til, at etansyren har en større pH-værdi end saltsyren, er fordi, at blandingen er med en stærk base, og da etansyre er en svag syre, danner det basisk salt. Og da basiske reaktioner har pH over 7, som denne reaktion har, vil den derfor være basisk og have en højere pH-værdi. Hvor sure reaktioner har en pH-værdi på under 7, og 7 er neutralt, og der opstår, når man har en lige stærk base blandet med en lige stærk syre.